men jeg tror ikke, den er lige så god som den der. Prøv den der. Ja. Olivia prøver den der, så prøver jeg så den der, og så prøver jeg så den til det. Jeg kører 41, og Olivia kører 38, og Jon kører 7. Så hvem skal Mr. Saturday. Hvem skal jeg Saturday, kører 41. Du kører 41. Og du kører 41? Jeg kører 41. Olivia kører 38. Jeg tror, du bliver glad for den der. Den var rigtig fin.